toakslet. Dernede bagved, der sidder skruen. Jeg har fået den heldige opgave at holde øje med linsegrøn. Der kommer vand ud af den slange, man kan se. Når vandet stopper med at komme ud, så er arbejdet færdigt. Jeg sidder hernede i 2 timer og holder øje med den brønd. Det eneste syn, man kan nyde, det er den flotte aksel, der drejer rundt. Her har vi så toppen af motoren. Jeg har 12 cylinder på motoren. Så kan stoppe. Fik du en god bølge? Jeg fik hvor det stod over. Ja. Jeg venter på, at den kommer. Ja. Yes. Den er ikke lige så god som den kommer fik. Men det er okay. Jeg er tilfreds. Jeg har lige fået det, mand. Oh my god. Hold da kæft. Det må være god, den der. Du er så tosset, mand. I kan jo ikke se det. What a beautiful morning. The best in life is free. What a beautiful morning. Believe me. What a mystery. Though the world's on fire, yesterday's hard words still in my head. I feel no despair, no regrets or sorrows, 'cause there's new day makes me dance on air. What a golden day. What a beautiful morning in my life. The best in life is free. I give it all away, and I wonder what more is to come. And this beautiful morning changed my mind. Believe me when I say oh yeah. As the Prøv at se reglingen her, hvordan den også er bøjet. Den plejer at være snorlige. Ej, det er ikke så nemt at se her. Men den er bøjet, og det er en pænt tyk. Noget pænt tyk jern er bøjet i hvert fald. Så derovre. Herovre er der en tydelig en. Den er bøjet op sådan en tyk jernstang her på sådan en kort afstand. Det er altså kæmpe kraft. Jamen altså, prøv lige at se den her rækværk her. Og lamper, der bare hænger. Lad os skynde os at komme væk.